Jeg Haya Hassan. Jeg er en ghetto-dreng. Vokset op i Aarhus hos min mor og min far. Min far ydede vold på mig. Jeg ydede vold på andre. Kommunen sendte mig væk. Nu var jeg institutionsdreng. Jeg knippede min lærer. Jeg var 16, hun var 40. Hun kunne både lide mit digt og min pik. Jeg startede på højskole, og jeg startede på forfatterskole. For at lære det jeg har, kun siden jeg blev født. Jeg skrev en bog, der var visere end Koranen. Fuck Koranen. Og jeg blev kendt. Men dem jeg kendte, ville ikke kendes ved mig. Nu går jeg med vest. En af dem, de ikke kan skyde igennem. Kun med deres ord. Jeg tænder en rød prins. Og endnu en. PET-manden har min ryg. Når jeg møder en ven, der ikke længere er en ven.